Og både starter først. Vi i sejladsledelsen er i tvivl om, hvordan flertallet af deltagerne helst vil starte. Vi er også i tvivl om, hvilken vej rundt om Fyn, der er mest stemning for. Derfor har vi lavet et spørgeskema på bagsiden af glasudleveringstalonen, så I her kan få en demokratisk medbestemmelse på startrækkefølgen og omsejlingsretningen. Lov os at gøre jer den ulejlighed at give jeres mening til kende her. Vi kunne finde på at rette os efter det. I dagens anledning har Karup Vejrcenter lavet en speciel vejrudsigt for det fynske område. Og de er meget gavmilde i Karup. Den er udarbejdet her kl. 10 i formiddag og gælder lige indtil søndag kl. 24. Med hensyn til vinden, så lover det en sydvestlig vind 10-12 sekundmeter. En overgang i eftermiddag lidt aftagende, men til aften drejer vinden til syd, tiltagende til 10-13. Lørdag morgen, vinddrejning til sydvest eller vest, 8-10 meter i sekundet. En overgang lørdag, måske op nordvest, op til 14 sekundmeter. Men for at det skulle blive sjovt, så siger de til aften, drejende til syd eller sydøst, aftagende til 4-8 sekundmeter. Og det var jo så lørdag. Natten til søndag, skiftende 3-7 meter i sekundet. Og for dem, som ikke er blevet færdige der, så siger de, søndag frisker vinden op fra nordvest til 10-14 sekundmeter. Så I skal ikke komme og sige, at I kommer til at mangle noget. Strømmen i Lillebælt er ifølge Fredericia Loseri så ukonstant, at I ikke tør sige noget om den. Men det oplyser som hovedretning følger strømmen vindretningen. Samtidig beder Fredericia Loseri os indskærpe over for sejlerne, at loseriet ikke er en oplysningscentral, hvilket nogen under Fynkops deltager i sidste uge har opfattet sig af, så loseriet ser sig frabedt et hvert opkald fra jer, med mindre der er sikkerhedsmæssig karakter. Til slut en tak til vores hjælpere, Sankt Georgskilderne, Marinehjemmeværn, Politihjemmeværn, Beredskabstjenesten og Bådkommissæren i Kerteminde. Også en tak til vores sponsorer, Albani, Fys Stifttiende og Henning Nielsen Erhverv, som gør det muligt at få økonomien til at hænge sammen, trods det mindre deltagerantal. Vi vil ønske jer en god tur og på gensyn om, når I kommer tilbage. Klapsejl salver fra ca. 2.500 spændte sejlere, men Monique en og anden også havde lidt kriblen i maven og også ud til ca. en luft på op til 14 sekundmeter og med kryds hele vejen ned til Lillebælt, måske hele vejen ned til Bogø. Men i hvert fald så er sejlerne nu i gang. Her har vi den allerstørste klasse båd i verden. Ikke den største båd, men den største klasse, nemlig den nordiske folkebåd, som jo blandt andet bygges her på Fyn, Nordisk Folkebådscentral i Kerteminde. Og når det er hårdt vejr, så er det altid folkebåden, man skal kigge godt efter. Det har været sådan ved eneste år på Fyn rundt, at når det blæser, ja, så er det folkebådene, som normalt vinder en Fyn rundt. Det er en båd, som har et meget fordelagtigt mål, i særdeleshed, hvis der er meget kryds. Båden bærer jo ikke spiler, så der skal helst være meget kryds for, at folkebådene de kan vinde. Så det er ideelt ved at få folkebåden i år, og lad os se, om ikke det også skulle lykkes for dem måske at vinde denne Fyn rundt. Starten netop gået, og som sædvanligt, så er der utrolig mange dygtige sejlere blandt folkebådene. Så store en klasse mødes ofte til danske og europæiske og verdensmesterskaber, til guldpokaler, altid 70, 80, 90, 100 både samlet. Utrolig godt sammenhold blandt folkebådsejlerne, og det er dygtige sejlere. Jeg oplever, man virkelig den tætte kamp mellem en helt ens både i en stor, stor klasse. Og det er det, som tiltrækker mange mennesker. Derfor køber man folkebåd. Og folkebådens motto, det er jo blæsevejr med blæsevejr, fulde sejl, jeg altid bærer. Så den kan klare sig også, når det blæser.
I hoppet her til næste start. Båden her med F'et, det er ikke en folkebåd. Det er i hvert fald en moderne udgave af en folkebåd. Det er en glasfiberbåd. Altså ikke en nordisk, men en folkebådskrydser. Men også en stabil og en god båd, som også kan klare sig på denne Fyn rundt. Jeg ser her, der arbejdes hårdt. Starten netop gået. Så skal vi have noget mandskab ud til lug. Ud til den side, hvor vinden kommer fra, for at presse båden mest muligt ned, så den står så lodret som overhovedet muligt. Så sejler båden højst til vinden, og så sejler den hurtigst. Og det gjorde de godt på D-122. Mange af starterne har jo forskellige både her. Har vi båden lidt længere fremme. Vi kan også se her, der er forskellige bådtyper samlet til start her. Der startes med 5. minut. Første start gik kl. 14.00, sidste start kl. 15.55. Så er samtlige knap og naps 600 både sendt ud på Fyn rundt. Der var dog nogle både, der ikke nåede frem til starten. De blæste inde til det hele tid i de vestsjællandske havne. Det var for hårdt at komme herover. Ja, der er mange ting at foretage sig til en Fyn rundt. Der er som sædvanligt flere tusind tilskuere på stranden i Korshavn. Og børnene skal også have tiden til at gå. Man kunne jo ride sig en tur for eksempel. I hvert fald udstyret det, der er i orden. Ja, en skade her til starten. 38'eren her, den har desværre flænget sit forsejl. Netop pillet forsejlet ned. Så skal der arbejdes hårdt for at få skiftet forsejlet ud. Nogle de store både kan jo gøre det meget hurtigt. Men skinne i forliget, men her tror jeg, der er hasper på, så den skal knappes af, og et nyt sejl sættes på. Og det var et par minutter, inden de er klar til at sejle helt på samme niveau som de andre i starten. Men der arbejdes godt med det, og der er ro i båden. Det er det væsentlige. Vi kan se, at mange af bådene har rebet deres sejl, det vil sige, at man har reduceret sejlarealet, passende til en vindstyrke på 10-12-13 sekundmeter. Her ved de første starter var der nu ikke så forfærdeligt meget vind. Der var helt nede på omkring 7-8. Men ved de sidste starter, der blæste op igen. Der var mange nyheder på dette års Fyn rundt. De små både startede først, og bådene skulle vestover mod Lillebælt først. Det var nyt. Også på informationsområdet havde Til Danmark sammen med en kendt fyns virksomhed nyheder. Det vi gerne er villige med dette arrangement, det er at sørge for, at en bredere publikumsskare kan få lidt glæde af kapsalas. Så de kan følge med i, hvad der sker. Og derfor har vi nu, hvor vi har mulighed for at overføre data via det mobile kommunikationsnet, der kan vi positionere de forskellige både, således at vi på et kort på en skærm kan se, hvor de er. Og vi kan fokusere på dem hele vejen rundt omkring Fyn. Sådan så vi i detaljer kan følge deres kamp indbyrdes. Men det er jo ikke alle bådene, vi kan se, vel? Der er jo, ikke alle der både. Er jo små 600 både med her, det er ikke dem alle sammen, vel? Det er korrekt, nej. Vi har udvalgt nogle cirka 15, der er potentielle vindere af Fyn rundt. Nogle af de, der er hurtigst. Og det er dem, vi er spændt på at følge hele vejen rundt. Det vil sige, I har sådan en lille enhed siden i hver båd, og så er de 15 både, og så kan folk sidde op i Korshavn og se præcis, hvor de er henne på et virksomheds tidspunkt. Det er korrekt. Hvis ude i hver eneste enhed, der sidder i forvejen noget positioneringsudstyr, så leder bådene ved selv, hvor de er. Men det signal, det kan overføres til vores udstyr, som er en, der har vi en mobiltelefon installeret med antenne og med strømforsyningsenhed i, og så kan vi sende positionen hjem her centralt, her til Korshavn, hvor vi så kan følge positionen. Og når du siger på positioneringsudstyret, så menes det der med DECA eller satellitnavigation, hvad det nu måtte være. Det er nemlig rigtigt. Præcis kan sige, hvor båden er henne. Lige præcis. Og det vi gør, det er, at for ikke trods alt at overbelaste systemet, så samler vi ude på bådene. I løbet af et kvarter samler vi en række positioner. Så hver kvarter laver hver båd et opkald og afleverer de positioner, der er opsamlet i løbet af kvarter, således at vi kan få vist dem på skærmen. Hvad er mulighederne i systemet, hvis man tænker for eksempel på en trekantbane, på olympisk salas og så videre? Der er også virkelig gode muligheder for, at en skare kan stå ind på land og følge detaljer ude på trekantbanen. Der er det muligt, der kan man så gå ned i interval,
sådan som man måske hver det eneste minut eller hver halve minut, der får man sendt en position, sådan som man meget detaljeret kan følge kampen imellem bådene. Og det foregår til princippet alt sammen via mobiltelefonsystemet. Det gør det nemlig. Så det vil man sende fra båden via mobiltelefonen, og så går det i og for sig i land og går via det almindelige telefonnet her tilbage her til Korshavn, hvor man så kan følge det på skærmen. Ja, spændende elektroniske nyheder. God service for tilskuerne, som firma Henning Nielsen Erhverv præsenterede her sammen med Tele Danmark Mobil og sammen med firmaet Lyngsø. Vi skal tilbage ud på startlinjen og se, hvad der sker her. Det er igen blæst lidt mere op. Vi kan se, det er vinden omkring 10-11 sekundmeter fra sydvest. Ren kryds fra starten af. Bådene bliver nu større og større. Som sagt, de små både startede først. De kæmper sig nu deres vej op mod Æbelø på hårdt kryds. Det er vådt, det er koldt, og det blæser. Men det betyder ikke noget for sejlerne. De er vant til det, og de kan lide det. Meget forskel på, hvor meget sejl bådene kan bære. Nogle både, de har rebet kraftigt ned. Et reb eller to reb sat i storsejlet. Andre både, de har fuld sejlføring, fuld storsejl. Det afhænger både af, hvor stiv båden er, hvor meget den kan bære sejl, men også af, hvordan båden sejles, hvor dygtig mandskabet er, hvor tæt man kan sejle til vinden. Vi kan også se forskellen typisk i riggene. Nogle rigge har forsejl helt til tops i masten, andre rigge det er såkaldte fraktionsrigge, hvor sejl kun går måske 3/4 eller 4/5 op af masten. Den moderne rigtype er nu 1994, det er jo en fraktionsrig, altså en rig, hvor forsejlet kun går delvis op af masten, men storsejlet det så er større. Vi kan se kendte danske konstruktioner, blandt andet en Granada her, den blå båd. Jeg tror, det er en Granada 27. Så også en anden meget kendt bådtype i Danmark, X79, konstrueret af den kendte designer Niels Jeppesen fra Sønderjylland. Også en af de meget store danske bådklasser, X79'erne. En populær båd i særdeleshed for yngre mennesker, en levende båd. God båd at sætte kapsel af sig. I flere år har det været X79'ere, som på de store kapsellastbaner, de store kapsellasser, Fyn rundt, Sjælland rundt osv. har vundet meriterende sejre. Og igen her kan vi se forskel i, hvordan bådene sejles. Prøv at se båden til venstre her, rebet ned, men båden lige foran den har fuld stor sejl. Nogle et reb, nogle to reb. Sådan er der så meget. Man skal heller ikke rebe for meget ned. Det kan også være farligt, at båden har for lidt sejl på, så bliver den slået i stykker af bølgerne, altså slået i stå. Bådens fart af bølgerne, og så kommer den ikke ordentligt fremad. Der skal være noget kraft i sejlene til at trække båden frem gennem søerne. Så det med at finde den rigtige balance, det kan også være afhængig af, hvor mange mennesker man er ombord, hvor meget vægt der er til at tynge båden ned ude i lus side, ude i vindsiden. Men til her. God salas af X'erne. Jeg tror, der var en 20-start der. Så er reglerne sådan ved Fyn rundt, at hvis man 20-starter, altså starter før startskuddet har lydt, ja, så er der en halv time, 30 minutter straf til båden. Vi kan se her, både der vender tilbage. Det er fordi, de er blevet varslet, de er blevet pejlet og fået at vide, at de har lavet en 20-start. Så er det med at forvente en lynende fart og komme ned omkring startlinjen og op igen, for ellers så får man 30 minutter straf. Og hellere tage det ene minut, det måtte koste at vende, end de 30 minutter, man så får tillagt sejltiden. Og sejlerne ved det normalt godt selv, når de 20-starter. Se her, det er 238. En fin balance. Sejlerne sidder med benene ud over kanten for at sidde så langt ude som overhovedet muligt for at tynge båden ned mod vindsiden, så båden sejler så lodret som muligt. Det er væsentligt for disse nye konstruktioner, de brede både. De må ikke krænge for meget, så går de helt i stå. Så bliver så den såkaldte våde overflade for stor, og så sejler båden ikke ordentligt højde til vinden, og den sejler frem for alt for langsomt. Så her båden kommer på tværs, hvor den er helt rebet ned.
tror sågar, det var en stormfok, i hvert fald en lille krydsfok og to reb i storsejlet. Vi er gået en tak op igen i størrelsen, nu nået til Luffe 37-bådene. God dansk båddesign, god dansk bådkvalitet, kommer fra Kolding og Olof Jørgensens bådbyggeri. Populær dansk familiebåd i en lidt større og lidt pristungere klasse. Der er også andre både her i starten, men jeg tror, der er flest Luffe 37, så det fortæller vi lidt om dem. Jeg tror også, der var en matcher blandt andet i. En matcher 31, som jo har vundet flere store salater. En ny konstruktion af Jesper Skovenborg. Vi kan også se, at vi er nu begyndt at se de farvede sejl. Kevlar-sejlene. Det er jo sådan, at nogle bådklasser, de tillader ikke kevlar-sejl, de tillader kun de hvide sejl, mylar-sejl eller teflon-sejl. Men jo større bådene bliver, jo mere lars er man med klassereglerne, og mange større både er jo slet ikke klasser, de kan sejle med de sejl, de ønsker at sejle med. Og igen kan vi se forskellen i den måde, man sejler båden på. En med rebestorsejl og en med fuld storsejl. Så kan vi prøve at sammenligne her og se, hvem der sejler bedst. Hvem der kommer hurtigst fremad. Besætningen hurtigt ud og sidde ud til lu her i båden til højre. Der har fuld storsejl, og han går god højde. Det kan tyde på, at båden, der har rebet ned, han har rebet for meget. Men lige nu ser det ikke ud til, at han rebet for meget. Det tror jeg, fordi han falder for meget af. Og dermed så får han sejlene helt på tværs af båden, eller vinden helt på tværs af båden, og så bliver alt for meget sejlpres. Sidelæns sejlpres er ikke fremadgående. Nærbillede af bådene på krydset. Dejlige sejlbilleder her. Se hvor agterlivet det slår i storsejl. Det bør det ikke gøre. Man skal stramme den såkaldte liselin, som sidder bærest i storsejl, lodret op. Kan man stramme helt til, så holder storsejl op med at blafre. Det skulle nok gøre der på Luffe 37'eren. Det er, hvor der arbejdes i en vending. Man vender over, får vinden ind fra den anden side. Det er det, der derfor det hedder kryds. Man krydser først den ene vej op mod vinden, og så den anden vej op mod vinden. Så bevæger man sig cirka 35 grader fra vindøjet i kryds op mod vinden. Kontrast 36 her. Vi er nu i den næste start. Også Bianca-både fra det jo desværre konkurslukkede Bianca-værft i Rydkøbing. Er der jo i tidens løb udgået masser af højkvalitets sejlbåde. I særdeleshed i de senere år solgt til det tyske marked og til chartermarkederne i Sydeuropa. Og en Granada, 35 tror jeg. Nummer 2 båd fra højre på skærmen. Båden med endet midt i skærmen, en Najade. Vi er nået op i både, der er mellem 35 og 40 fod nu. Det er ved at være de store både, som skal til afsted. Der er action her på startlinjen, som jo ligger ganske tæt. Hvis nogen af seerne endnu ikke har prøvet at overvære en fin rund start, så skulle man tage at gøre den næste år. Og der sejles i slutningen af maj måned i forbindelse med en helligdag i øvrigt. Det er en stor oplevelse at være i naturhavnen på Korshavn og opleve det dejlige liv, der er omkring Odense Sejlklubs traditionsrige kapsalads fyn rundt. Bianca 107 her til højre i billedet. Og så er vi nået til de lange slanke Molik 10 meter, som jo desværre ikke bygges mere. Lola fra Forborg går her klar til starten. Ja, måske skulle herren der i midten
ikke vende ryggen til sejlretningen, men give et par informationer til skipper. Der er jo nok at lave lige i starten. Måle 10 meter er jo en båd, der er mere end 10 meter lang, men den har 10 meter vandlinjelængde. Båden i sig selv, tror jeg, er godt og vel 12 meter lang. Bygget på Moliks bådbyggeri i Hundested. Og så går starten. Også en dynamic imellem. Konstrueret af Jan Kjærulf, kendt dansk båddesigner. Som også i sin tid var med i det danske America's Cup-projekt som designer. Projektet, som jo desværre kuldsejlede, i hvert fald økonomisk. Og masser af tilskuere. Selvom det blæser, så skinner solen, og det er godt vejr, og de har det dejligt i Korshavn. Og hvis ikke man gider kigge på sejlbåden, så kan man jo kaste sten i vandet. Det er der mange børn, der har gjort mange gange med mange kilo sten. Vi er nået frem til en af de andre meget traditionelle bådtyper. K'et i sejlet, det står for karats, var oprindeligt en svensk skærgårdskrydser. Det er så udviklet af brødrene Kølhede i deres bådbyggeri ved Vejle Fjord til Ylva, den i hvert fald i Danmark verdensberømte Ylva. Lang, slank skærgårdskrydser. Meget sødygtig båd. Også lidt våd, når det blæser så meget på sådan en fyn rundt. Men en dejlig båd, som masser af ylvaejere er glade for og stolte over. Og den sejler godt, når det blæser. Det er ylvavejr her, så ylvaejerne, de har gode chancer for at få opnå gode placeringer. Spørgsmålet er, om de kan slå folkebådene. Det skal vise sig. Også masser af dygtige sejlere samlet her i Ylverklassen. Se, hvor tæt de ligger bådene. Utroligt, at skiberne kan manøvrere med de trods alt omkring 12,5-13 meter lange ylverbåde så tæt på hinanden, men det kan de. Vi er meget tæt på starten her. Den blå bøje ud til højre skærm, og den røde helt ud bagved ved dommerbåden. Det er derigennem har vi mållinjen og startlinjen. Og så var starten, og jeg tror, der var en tyvstart ude bagved. Skal vi se, om han vender. Går tilbage over linjen. Det tror jeg ikke, han gør. Måske kan han ikke komme til det. Måske er han lukket inde. Kan ikke komme til at vende, så har han et problem. Ser ud til, at han fortsætter. Og hvis dommerne så har set det, det er der ingen tvivl om, det har man. Fordi der sidder dommer både på dommerbåden og inde på land. I alt en 20 stykker af slagsen. Her er Matador fra Kerteminde over mållinjen. Med fuld sejlføring. Og så ligger hun øret til. Det er 38. Kom i skrabt selskab med ylvasejlerne. Her et kig fra Korshavn og i retning sydvest. Ind mod Odense Fjord, op i nærheden af Æbelø. Den vej skal sejlerne jo. Og de skal sidde her på kanten af deres båd de næste 10, måske 12 timer. Lad os se et meget spændende duel her mellem Miss Pepper fra Kerteminde og en tysk båd, Miss X. En X-båd. Den tyske båd går forbi mållinjen og presser Miss Pepper, så hun ikke kan komme til at vende. Ligger faktisk her, og jeg vil tro, at mandskabet de er frustreret, de er rasende. De kan ikke komme til at vende. De kan ikke komme indenom, for der er der land. Vi kan se, målmærket her til venstre i billedet. Så vender den tyske båd endelig over. Meget, meget dårligt sejlet af tyskerne, vender de endelig over. Opnår intet ved at presse både sig selv og Miss Pepper over mållinjen uden for startområdet. Udover at de får en meget dårlig start. Og tyskerne så igen sejlfart og styrfart og tilbage over linjen. Men og i gang med Miss Pepper, de er blevet frustreret. Lige et billede af en Ravage 36. Ragnarok til venstre i billedet nu. Men hvad sker der med Miss Pepper? Jeg tror, der er panik på Kerteminde-båden. Ja, der kommer hun. Har fået vendt båden, skiberen, og nu tilbage mod mållinjen og drejer rundt her igen, men hvorfor nu det? Man skal jo indenom startbøjerne, herr skipper og rorsmand.
Jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg tror, der var en, der mistede overblikket der. Nu skal man ned en gang til, og tiden den går. Først skal man have fart i båden for at få styrefart, så man kan vende båden. Og man er meget tæt på land. De svæver på randen af en grundstødning her. Skal have sejlfart for at komme den anden vej rundt. Vender sig over stag, som det hedder. Ud med sejlene, slæk ud. Store sejl og forsejl, så vi kan få styrefart og komme tilbage. Jeg tror ikke, de er ret glade for hinanden. Se, hvor der er panik ombord. Der sker en masse ting på én gang. Der siges nogle grimme ord lige nu. Men om et øjeblik, så er de i gang, tror jeg, og så falder roen over båden, og så skal der bare sejles, og så skal de nok hente det ind igen. Dygtig besætning på Miss Pepper. De skal nok klare det. Og her så tilbage over mållinjen, og rundt, vender og ind med sejlene. Nu skal der trækkes. Nu skal der bestilles noget. Der så sænker roen sig langsomt over Miss Pepper. Men det gør den ikke her. X-99 har brækket masten, som vi så det tidligere i vores udsendelse, og de er i gang med at rydde op. Det skal de, fordi det kan være farligt i den høje sø derude at have masten hængende ned over skibssiden. Når båden ruller i søen, så kan masten lynhurtigt slå hul i skibssiden, hvis ikke man passer på. Så de sidder derude på fordækket, og de er ved at rydde op. De har været udsat for en kollision. Og lad os lige foregribe begivenhedsgang. Lad os gå ind i havnen og se på, hvad der egentlig er sket. Her har vi den brækkede mast. Og der forestår nu et stort arbejde med oprydning. Der skal jo spares, hvor der spares kan. Så betaler forsikringsselskabet resten af den nye mast. Vi skal tilbage til startområdet. Her med billedet af Rainbow 42'en Libres. Ren pigebesætning. Der har været sagt mange sjove ting og mange spydigheder omkring Libres. For eksempel så påstod man jo sidste år på Fyn Rundt, at bådens motto det var tab og vind med samme bind. Jeg ved, om det nu også passer. I hvert fald en dygtig pigebesætning, som har fundet sponsor til en stor og dyr sejlbåd. Vintertur her, en af broskraberne, Danmarks største. Og nok også hurtigste kapsejler sammen med den, der kommer herud til venstre. På to buksesnikkeren. Båden her er kilgasten. Den tidligere Mathis. Båden havde en grundstødning kort før ankomsten til Korshavn, så modet, at man med skipper Peter Reeds ved roret turde sejle. Igen Libres med alle pigerne ombord. Libres venter til sidste øjeblik med at sætte forsejl, har en forgas siddende ude på fordækket. Kan vi se størrelsesforholdene mellem Vintertur og Libres. Vintertur er små 60 fod stor, hvor Libres kun er 43 fod. Og så masterhøjden. Vintertur med sin næsten 26 meter mast. Libres med omkring 20 meter mast. Også her til venstre, Rainbow 42'en, Moleraceren. Nu tidligere sejlede under navnet Albani for Odense Sejlklub og for Kalminde Sejlklub. Nu hjemmehørende i Julesminde. Men se en gang her,